Jeg blev født i Shahi i det nordlige Iran i 1956. På grund af min fars arbejde gik jeg i skole i byen Ramsar i Teheran og dimitterede fra Shahi. Efter gymnasiet kom jeg til militær marina. Jeg var en af de officerer, der havde været i krig i flere år, i Iran og Irak, og jeg var chef for forskellige kompagnier under krigen. Jeg blev stillet for retten på grund af min kamp mod regimet og deres tyranni, som jeg blev arresteret og sat i fængsel for. Efter min løsladelse flygtede jeg sammen med en kollega til Tyrkiet og derefter til Europa. Jeg afsluttede derefter min uddannelse som socialrådgiver, kandidatgrad i psykologi og derefter doktorgrad i anvendt psykologi. Jeg har skrevet og udgivet 6 bøger, følgende: dansk oversættelse af en iransk bog, Iran og Islam, skrevet af en stor iransk forsker, Ali Mirfetous. En samling artikler af Dariush Homayun. Fra 1994 til 2000. Alle mine bøger er udgivet i Danmark og er købt af lokale biblioteker, som alle iranere kan låne. Jeg var medlem af Dansk Forfatterforening og Danish International Pen, og jeg deltager i de fleste af deres møder. I 1,5 år har jeg samarbejdet med den iranske avis Nimruz. Jeg har skrevet forskellige artikler og dansk-iranske tidsskrifter. Jeg har været en del af alle forskellige aktiviteter af The Constitutional Party of Iran, CPI. Jeg blev valgt som formand for CPI i Danmark. I november 1998, på et kongresmøde i Berlin, blev jeg valgt til medlem af CPI's centralråd og blev genvalgt i 2000. Sammen med generalsekretæren og øvrige medlemmer af CPI's centralråd og deres politiske rådgivere startede vi i 1995 med årlige møder med danske politikere fra Udenrigsministeriet og Folketinget. De inviterede os til at holde taler om Iran. Jeg skriver mange breve til den danske regering og til lederne af andre EU-lande om Iran og forklarer det iranske folks problemer, for eksempel om deres dårlige økonomi, deres politik, deres sociale rettigheder, deres menneskerettigheder, hans politiske frihed, hans ytringsfrihed, den daglige undertrykkelse af forfattere og studerende, stenkast, pisk og henrettelser på offentlige steder, minekæld. Agerer over journalister og andre mennesker, der ikke bruger det korrekte navn på den persiske golf i deres artikler og breve, magtmisbrug for korruption og salg af varer og genstande, som EU og andre lande giver den til det sorte marked i stedet for at give den til de fattige, som de er beregnet til. Jeg organiserer også protester og møder foran den iranske ambassade i København med andre organisationer. Vi har møder med andre organisationer for at arrangere konferencer i København, som mange iranske aviser og radiostationer i flere lande har kommunalinter. Til sidst må jeg tilføje, at jeg startede med sport i en alder af 13 år med wrestling og bodybuilding, og det fortsætter den dag i dag.